Vi hedder Hækker Myre. Hej! Jeg er Hækker Myre. Ja! Woo! Og Mikkel er også Hækker Myre i dagens anledning. Den hedder Jennifer of the Woods. Hvor får man inspiration fra? Hannes Jakob, hvordan var det nu, det var? Hitler. Også. I skal stemme på os, fordi sidste år blev den helt klare ørehænger. Stemt ned på en skamfuld femteplads, mens et eller andet lorte kopimusikvært. I år er det det ægte håndværk med den gode popmelodi, der skal vinde. Glem ikke det. Og boom. Og boom.